Alt for ham er Oswald Chambers. 2. maj. Tålmodighedens lidenskab. Habakkuk skriver. Tøver det, bi så på det. Habakkuk 2:3. Tålmodighed er ikke ligegyldighed. Tålmodighed fremkalder forestillingen om en umådelig stærk klippe, der kan modstå alle anslag. At se Gud er en kilde til tålmodighed, fordi det fører til fører en moralsk inspiration med sig. Moses holdt ud, ikke fordi han havde et ideal om ret og pligt, men fordi han havde et syn af Gud. Som om han så den usynlige, holdt han ud. En mand, der har haft et syn af Gud, hengiver sig ikke til en sag eller et særligt spørgsmål. Han har hengivet sig til Gud selv. Du ved altid, når synet er for Gud, på grund af den inspiration, som følger med det. Tingene kommer med en storhed og en tone, fordi alt har fået sin kraft fra Gud. Giver Gud dig en åndelig tid, som han gav sin søn det i dette liv, med fristelser i ørkenen, uden noget som helst ord for ham selv, hold så ud. Kraften, ved hvilken du kan holde ud, er til stede, fordi du ser Gud. Tøver det, bi så på det. Beviset på, at vi har synet, er, at vi rækker efter mere, end vi har grebet fat i. Det er en slem ting at være åndelig midt. Hvorledes skal jeg gengælde Herren alle hans velgerninger imod mig, sagde salmisten. Jeg vil løfte frelsens bære. Vi er tilbøjelige til at se efter tilfredsstillelse hos os selv. Nu har jeg det. Nu er jeg fuldstændig helliggjort. Nu kan jeg holde ud. Straks er vi på vejen til ødelæggelse. Vi må række ud over, hvad vi allerede har grebet. Ikke at jeg allerede har grebet det, eller at jeg er blevet fuldkommen. Hvis vi kun har, hvad erfaringen dækker, har vi intet. Har vi inspirationen for synet af Gud, har vi mere, end vi kan erfare. Vogt dig for åndelig afslappelse.